Hold kæft, hvor er der mødt ild i det her lort her. Det er helt vildt. Det ryger jo kraftedeme som en stor fredspip. Det er fuldstændig vanvittigt. Man har fandme også træt over sådan en tag med piven i, ikke? Nu er det bare væk. Fuldstændig smelte væk. Det er fandme også derfor, det ryger sådan. Derfor har jeg fået TDC mobil. Så kan man lyn hurtigt ringe af brandvæsen. Så brug TDC mobil. Goddag, jeg hedder Ole Udsalg, og det er mig, der står for udsalgene. Du kan fx få denne seng, uden madras, 700 kroner, det er pissehamrende dyrt. Eller køb disse gamle lædersofaer, 4.000 kroner, det er fandme dyrt. Men hvem ved, det kan være din hund får gavn af den, så tag hunden med, og så ses vi i biffen. Sådan spændende, og ja. Det er fandme god. Nu skal du høre, har du en uddannelse som bøgle? Nå, det var jo det sagde. Jamen det er jo sådan noget, der laver sådan nogle ting ved dykker, altså også. Ja, det ved jeg nok, men hvornår er du blevet det? Jamen det er noget, jeg blev her for nylig. Nå? Jamen du var fandme 2 år udsat for alverdens ting, der er fandme stukken købe, og hende der alle opgaver fra nettet, og så behøver at lave noget, og så var der fandme en dag, hvor jeg skulle til en ku, og så var der at tage ham op i røveren igen, det var fandme uligeligt, kan jeg sige dig. Ja, det lyder fandme rart, da. Nej, der. For helvede. Nå, hvordan kastemerer man en gris? Jo, du kan sige her, altså, du tager så ved, altså du skal først af klokværk over også, og så tager du ved sædstreng, og så rykker du så ud. Og så skærer du så over i både helt lige ved, og så får jeg så lige sådan en stik i både, og så lidt lyse udenpå, det er fandme ud til den. Hej, jeg hedder Ellen, og John her. Jeg troede, vi ville få et fantastisk køkken med en Vita, men det fik vi ikke. Prøv lige at forklare det, John. For det er jo det rene lort. Og det er fuldstændig rust. Det her bord, det fungerer jo overhovedet ikke. Og de skuffer her, der er kraftedeme ingen håndtag på. Det er noget lort. Hvad skal jeg gøre her? Det er sat med dårligt indrettet. Det her, det er noget lort. Det der, det er lort. Det hele er lort. Men det her lort, det er kraftedeme grimmeren end det der lort. Det er kraftedeme der E3 smitter noget krom på pisset. Vi troede, vi ville få et herresvigt i en Vita-køkken. Men det fik vi ikke. Der står kraftedeme made in China på hele lortet. Så lad være med at købe en Vita.